Nu er vi til Brokøjen. Jeg er lige kommet en time før. Mit navn er Maud. Jeg er 14 år gammel, og jeg vil gerne have det sorte bælte i karate. Det er den store generalprøve, som jo egentlig er første stop i at teste, om al den træning, de har lagt de sidste mange, mange måneder, har båret frugter, om de kan det, de skal kunne. Der har vi hørt en udefra. Jamen, prøv lige alle jer, der skal til første dan derovre. Life Sensei, han er min gamle sensei, fra da jeg var barn. Ja, hele tiden på. Jeg er hele tiden klar. Altså, Jesper er jo rigtig dygtig. Så jeg tænker, hvis der er en, der har underviset Jesper, så må han jo være endnu dygtigere. Og ellers er det bare at give den gas, okay? Senko sedachi grampai kamate! Frem sambon suki jodan chudan chudan. Smid! Du skal have lidt mere cirkulær spark på. Du laver den der snydemorage, hvor du trækker knæet op foran kroppen. Og så kunne jeg godt tænke mig lige lidt mere bid i jeres teknikker. At I lige får lidt hastighed på. Okay. Bedømmelsen kommer jo til at afspejle, hvis det var en rigtig graduering. Altså, hvis de ikke kan det godt nok, så får de simpelthen ikke lov til at gå til graduering. Hvert angreb er jo jeres chance for at ramme den anden. Og det er det, I skal gå efter. Pas med. Jordan. Jordan. Super. Tak. Godt. Nu er I sådan som udgangspunkt egentlig done. Og så kommer I altså ind enkeltvis og får noget feedback, så nu kan I tage en trøje på derude og lige slappe lidt af. Leif, han kommer med sådan en berømt linje. Så kan det være, at han siger, du er lige præcis på den rigtige side. Så siger jeg, puha. Hvis man ligger for langt fra, så er det slut for den her gang. Er jeg den først? Nej. Åh, smut. Nå, hvad så? Ja, hvad så? Er du lidt spændt? Ja, det må man sige. Ja, det kan jeg godt forstå. Maud, du har nogle gode ting. Du har god power på, når du har power på. Du skal bare holde fast i den hele tiden. Nej, ikke? Så har du også nogle udfordringer. Blandt andet den der med morashigeren cirkulær. Ved du, hvad jeg mener med det? Ja, og jeg har også fået... Du har hørt den før. Ja. Prøv at høre, jeg dumpede en gang en, der var til første cue, fordi han lavede morashigeren sådan. Okay. Så den skal du altså have på plads, ikke? Fordi ellers så får du smæk for den. Som i smæk. Så, men du har også momentvis nogle rigtig gode ting ind imellem. Så hvis nu det her, det er ja-graduering, og det her, det er nej-graduering, så ligger du altså sådan... Ja, nej. Så ligger du altså sådan lige på grænsen der. Ikke? Så derfor så er det blevet måske... Okay. Til graduering, ikke? Det, der kommer til at ske nu, Maud, det er, at du skal til at træne mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og lørdag. Det kan lade sig gøre, men det kræver en indsats. Lige nu står du på vippen. Okay. Super. Tak for det. Selv tak. No point of return. Hvis du har lyst til at se mere med mig, så klik her.